Når man gerne vil have sin sag frem, eller få promoveret sin virksomhed, eller hvad det nu er, så laver man en kampagne. Alle skal have en kampagne i disse tider. Det er drønsmart. Ja, det er, man skal have en kampagne. Ja, ja. Du skal også have en kampagne. Jamen, det skal jeg. Du skal også en dag. Hvis Danmark havde en kampagne på et tidspunkt, den lyste godt op i landskabet, for der var rigtig meget debat om den. Det var den med hende moren, der efterlyste faren til hendes barn. Den så sådan her ud. That we were talking about Denmark and the thing we have here with Hygge that foreign people always ask about, and that's, yeah, you were really nice. So I guess I decided to show you what Hygge is all about, because we went back to my house, and yeah, we ended up having sex. This is what hygge is all about. It just started with some talk about some hygge. Yes, yes. Og så kom den lille ud. Men det var jo snyd det hele. Ja, fordi det var jo Visit Denmark, som havde lavet den her kampagne, og den virkede jo. Mm. Jeg er glad for, at jeg ikke har fået til opgave at lave en kampagne for, hvor fedt det er at blive revisor. Men det er der nogen, der har, og den kampagne ser blandt andet sådan her ud. Og prøv lige at se der. Der kommer han kørende, den seje revisor, på sin motorcykel. Ej, hvor er han cool. Og prøv lige at se hende der, revisorinden der, i kort nederdel, tjekket dame, op ad trappen. Sådan der. Og så sidder hun bare der med sin regnmaskine. Der er sjov med regnmaskinen hele dagen. Jamen, det er der. Spænding. Og prøv lige at se grafer, hele multier. Prøv lige at se, hvor James Bond-agtigt det der, det ser ud altså. De revisorer, de arbejder med tal, goddammit. Ej, nu er det hele ødelagt, Lisbeth. Nu kommer du til at bande. Alligevel. Nå, men altså, det er bare et bud på, at altså, en kampagne for at blive revisor kan godt se sej ud, selvom man ikke troede det. Det